Han er slået den idiot. Ja, det har han. Så du tænde. Ja, det har han ikke. Okay. Så skal der sige hej. Nærbillede. Hej. Hvad? Jeg kan gerne sige noget om humør. Humør. Hvad for Kritik og ros. Ja. Kærlighed, respekt for andre. Venskab. Konflikter. Omsorg. Ja. Nærkærlighed. Ja. Fuck, hvor Det er kød. fint. En fin by, vi har også. Kæft, hvor vi kan. Hallo? Jamen, ved du hvad, jeg må godt på optage. Vi værdsætter hinanden, vi accepterer hinandens forskelligheder. Vi bakker hinanden op, vi udviser ansvarlighed. Vi er hjælpsomme og imødekommende. Vi lytter til hinanden. Ej, hvad laver du? Vi er slet ikke optaget. Antil? Det er så også, hvorfor gjorde du det? Okay. Hej, jeg hedder Frederik. Jeg er 16 år gammel. Jeg vil gerne fortælle noget om humor. Humor, det synes jeg personligt er noget dejligt. Dejligt at grine, man bliver glad, man bliver godt i humør. Og folk siger, at jeg tit fortæller noget sjovt. Siger, at nogen kommer på en god joke, når vi er midt i en samtale. Så jeg kan da godt komme på et eller andet. Ja. Rosa, røde, viola og blå. Jeg vil gerne se det uden logo på. Ja, den har man jo hørt før, måske. Men det var alt for mig. Jeg vil gerne sige noget om venskab. Det er nu så har du sådan en ven her. Et skab. Ja. Og så putter du vennen ind i skabet. Det er bare smart. Yes. Det her arbejde med, hvor meget i, at man er positiv og tænker positivt og sådan noget. Respekt for andre, West Coast. Lider underligt. Til tider er man glad, til tider er man trist. Men må man erklære, at livet er dejligt. Jeg elsker livet. Jeg vil hellere dø i morgen, end at leve hele livet fanget i en anden verden. Drømme giver håb, men at fuldføre sine drømme er som en dåb. Drømme skal fuldføres for. Hvorfor leve et liv, der ikke der tilhører? Hvorfor lytter vi ikke til os selv, i stedet for at lade os forføre? Drømme. Hvis du hele livet ikke din rutine vil bryde, du vil tænke tilbage og fortryde. For hvad fik du ud af livet? Hvad vil du med livet? Venner er der for hinanden, fordi de holder af hinanden. Venner kan man til regne med, også hvis man har været et led. Venner er noget særligt, og man kan kritisere kærligt. Rigtigt og sande venner. Venner er få, men man ved, hvem man kan stole på. Ærlighed, det er, at man skal sige det, man mener. Men lyver ikke. Ja, pis. Og vi vil gerne snakke om venskab. Venskab, det er når to drenge eller to piger, som bliver kaldt veninder af venner. Stoler på hinanden og sådan noget. Jeg vil gerne sige noget om humor. Det kan være mange ting. Men jeg har en ting. Er det ondt at sige til en dværg, man bliver høj af hash? Har du selv? Faktisk ikke. Er du selv? Ja! Okay. Kærlighed er godt og sandt for sjælen, ikke? Kærlighed er venner. Familie. Ja. Og måske også dyr. Ja. Og meget andet. Okay. Det tror jeg. Flop, flop.
man griner. Humor, det er, når man griner. Og kritik og ros, det er ros og Helt op, kritik. vi spiser risikine. Kritik og ros, det er, når man spiser risikine. Eller slår morfars græs. Eller slår morfars græs. Og ærlighed, det er, når du er ærlig. Ærlig, som vi er. Og respekt for andre. Det er simpelthen... Det er respekt for. Ej. Ja, jeg har respekt for det. Skal vi ikke lige danse så? Skal vi ikke lige danse? Den der ben fast. Respekt for andre. Ja, respekt for andre. At man skal tale pænt til hinanden. Og man skal have respekt, når man snakker. Og være ærlig. Farvel! Du kunne skylde af dig selv. Som nogen andre siger. Og i hvert fald ikke til mig. Og hele landet siger, se du står der. Hun er så vanvittig. Men jeg er den eneste, der ved. Du er kun en skygge af dig selv. Tro mig, jeg glemmer aldrig, hvem du er. Tro mig, jeg glemmer aldrig, hvem du er. Tro mig, jeg glemmer aldrig, hvem du er.